Her er din nye skole, Carsten. Flot, ikke? Ja. Tag dine ting, Carsten. Nej, Carsten, den skal du ikke have med. Nej, ikke i dag. Læg Jørgen ned. Nej, kom. Nej, ikke Jørgen. Jørgen skal ikke med. Kom. Ja, skal du se, Carsten? Jeg flytter dig op til klasselokalet nu, ikke? Jeg prøver selv om du kan lære vejen også, ikke? Det kan være rigtig, rigtig godt. Ej, Carsten. Så Carsten, han gør jo ikke noget. Carsten, hvad laver du? Carsten, du må ellers se at komme væk. Carsten, stille dig. Vi skal op i klassen. Stille, så. Han gør ikke noget. Goddag. Ja, goddag. Det må så være Carsten, antager jeg. Kan du sige pænt hej, Carsten? Ja, velkommen til. Ja, kan du klare ham selv herfra? Ja, jeg skal være. Slut det bare. Godt. Vi ses senere, Carsten. Jeg henter dig kl. 4, ikke? Opfør dig ordentligt. Ja, du kan bare have plads, Carsten. Jeg er i gang med at lave plak. Vi går videre. Hvis vi kigger her, så kan vi se, at klokken, den lille viser. Carsten skubber mig! Slutter! Carsten, du skal sidde derinde på en hjem. Ja, det der, ja. Ja, Carsten, de skal lige have papir og bjørn frem, så hvis du lige kunne tage det frem. Hvem kaster møgter? Og hvad? Du skulle ikke meget. Du er så klart. Tænk dig da, så er det ude, Sigurd. Uden for dig nu. Ja, jeg gjorde ikke noget. Skal vi komme videre med klassen? Jeg deler lige nogle opgaver ud, hvor I skal besvare, hvad klokken er. Du får også se, Brian. Og Carsten. Okay, hvis vi kigger på det første billede. Joachim, hvad er klokken på det første billede? Det er rigtigt, Joachim. Du bliver bedre og bedre. Det er stadig godt. Carsten, hvad er klokken på det andet billede? Hvad siger du? Jeg forstod det ikke. Hvad du siger? Hvad er klokken på det andet billede, spørger jeg? Ja, Carsten, hvor er dit penalhus egentlig? Altså, du skal ikke pedal, så får du det. Ja, værsgo, Carsten. Den lille viser for nummer 5, og den store på 12. Hvad er klokken så? Vi tager et ord. Skal vi se, at den lille viser, den peger 2 og 3. Og samtidig den store viser peger mod 12, ikke? Og det betyder jo så selvfølgelig, at det kan man sige, at klokken er 2 eller 3. Det kan være meget forskelligt. Elsa, få lige at se, hvad Carsten gør. Hvad så det, Joachim? Jeg giver ikke op, hvad det er brok. Men det er Hey, Brian, skal vi ikke få et barn? Carsten, skal vi ikke spille basket? Hvad laver du, mand?